Velkommen til Lektio for begyndere til elever, der starter her i 1.G på Herning Gymnasium. Lektio er skolens skemaprogram, og det er vigtigt, at du tjekker det meget ofte, for der er væsentlige informationer for din hverdag. I den her lille vejledning, der vil vi kigge på at læse og forstå skemaet. Vi vil kigge på at kunne angive fraværsårsag, og jeg vil vise, hvor man skal uploade afleveringer. Først vil vi oprette en genvej til dit skema. Gå ind på herninggym.dk og klik på skema i øverste højre hjørne. Så kommer du ind på Lektios hovedside, Herning Gymnasiums hovedside på Lektio, og så skal du klikke på elev og derefter finde dit navn. Når du ser dit navn i øverste skærmbillede, så har du dit skema, og her er det en god idé at lave et bogmærke, fordi den skal du selvfølgelig besøge rigtig tit, den side. Log ind med brugernavn og adgangskode, som du får udleveret af din teamleder. Og du skal huske, at nogle ting kan man ikke se, hvis man ikke er logget ind. Du ser nu en topmenu med forskellige muligheder, og du kan se, at under fraværsårsag, der har du mulighed for, når læreren har tjekket fravær, og du ikke er i skole, så har du mulighed for at gå ind og skrive, hvorfor du ikke har været i skole den dag. Under opgaver, der vil du kunne aflevere de opgaver, som læreren stiller til dig. Selve skemavisningen har nogle symboler, som det er væsentligt at kunne forstå. Der er for eksempel timer, der bliver grønne og røde, der er gule sedler, og der er vedhæftede dokumenter. Grønne timer bliver grønne, fordi der opstår små ændringer. Det kan være et lokaleskift, eller det kan være, at der kommer en vikar på. Så det skal man holde øje med. Røde timer er derimod, hvis timen bliver aflyst helt, og det betyder, at undervisningen flyttes, og man skal ikke møde op til disse timer. Inde i dit skema, der vil du se gule post-it-sedler, som indeholder lektier og instrukser fra din lærer, når du holder musen hen over timen. Du vil også opleve, at der er vedhæftede dokumenter, som er vist på sådan et papirsymbol, og det betyder, at læreren har lagt et dokument ind, og der skal du altså være logget ind for at kunne hente dette dokument. Gik det for hurtigt, så kan du se videoen igen. Hjælp dine klassekammerater. Vi ses til IT-undervisningen.